Internetportalen Fyn.dk kårede i dag de bedste fynske hjemmesider. Ved en reception i eftermiddags blev vinderne kåret i fire forskellige kategorier. Prisen for bedste hjemmeside for en virksomhed gik til Odense Harmonica Center. I kategorien offentlige hjemmesider vandt Odense Universitetshospital. Bedste side for en forening gik til Odense Golfklub, mens bedste private hjemmeside, efter dommernes mening, er siden Biors Himmel, lavet af den multikamp-handicappede Bior Bergmann Jeppesen. Og denne ukuelige odenseaner skal vi nu høre mere til. For trods det, at han er bundet til en kørestol af en uhelbredelig muskelsygdom, har han altså lavet Fyns bedste hjemmeside. En O først er en G, O først er en 3/4 S, først er en 3/4 ST, stolt. Biver siger, at jeg er glad og stolt. Nu vippes lidt tilbage. Biver Bergmann Jeppesen kommunikerer ved at løfte sine øjenbryn. En teknik, han bruger, fordi han sidder totalt lammet i sin kørestol, ramt af den uhelbredelige muskelsygdom ALS. På trods af handicappet blev Bivers personlige hjemmeside i dag kåret som den bedste på Fyn. En side, han har skabt med ét formål. For at vise, at man kan have et godt liv med ALS og med respirator. Det er en nevø, der har lavet hjemmesiden, men den gribende tekst om Bivers egen skæbne og sygdom har han selv forfattet. Jeg får vist, at det ikke er nogen hindring at være handicappet for at være lykkelig. Tidligere var den 53-årige odenseaner salgschef hos Gaza, med fuld fart på tilværelsen og karrieren, lige indtil en aprildag i 1996, hvor Biver fik konstateret sygdommen. Først NGHI, at jeg skulle. Først ABCD, at jeg skulle dø inden for en kort årrække. Ja. Jeg tænkte, at jeg skulle dø inden for en kort årrække. Det var min første tanke, ja. Og med et vildt kroppen ikke, som Biver ville. Siden har han været fuldstændig afhængig af andres hjælp, men tro ikke, at han er bitter. Ja, Biver siger, at han aldrig har haft det bedre. Og det skyldes, at Biver på en eller anden måde har fundet mening med sit liv. Og det er blandt andet at kunne være, stå til rådighed for andre med ALS, så hjælpe dem med støtte og vejledning, blandt andet via hjemmesiden også. Med sejren følger en check på 2.000 kroner. Penge, som Biver allerede nu ved, hvad han vil bruge til. Jeg vil give en gave til min nevø, for han har hjulpet mig med hjemmesiden. Og Biver Bergmann Jeppesens hjemmeside, ja, den kan I finde på adressen biverhimmel.dk.